Hvad er Frozen? Frozen, det er en event, hvor en masse tilfældige mennesker mødes for at lave en lille happening. Og det går i sin enkelhed ud på, at man de her antal mennesker, alt efter mange de blander sig med en masse andre mennesker. Og på et aftalt tidspunkt, der fryser man i et par minutter. Hvordan fryser? Jamen, man står stille. Helt musestille. Ja. Sådan lidt statuette-agtigt, kan man kalde det. Skal vi så ikke bare gå derop her i stedet for at stå her? Skal vi ikke det? Ja. Jeg er fordi, at jeg har meldt mig til en happening inde på Facebook, som jeg blev inviteret til. Og jeg synes, det lød rigtig fedt, sådan en event, hvor at, alle mødes og lige pludselig bare står stille, sådan alle folk undrer sig over, hvad der sker. Jeg synes, det kan være sjovt at være med i sådan noget. Var der nogen, der opdagede det? Jeg stod bare og stirrede, så jeg kunne ikke rigtig sige det. Var der nogen, der opdagede dig? Ja, jeg hørte nogen, der stod, hvad fanden laver I?